Ærede medborgere, kære danske landsmænd, endnu en gang må jeg byde velkommen til Dansk Bacon Unions kastelavs årlige kastekonkurrence her i den skønne, dejlige danske natur ved Langelinje i København, Østerbro. Og ja, det er også mig en stor ære endnu en gang at byde velkommen til Rudi, den dejlige formand, som i år vil sætte os ind i, hvordan spillets gang skal gå, regler og hold. Værsgo til Rudi. Tak så meget, tak så meget. Som vores kære præsentør så fint fik nævnt, er det igen blevet tid til at kaste med bacon, som vi har gjort i så mange år før. I år spiller vi efter de kontinentale regler, hvilket vil sige, at man må ikke bruge overhåndskast, rotationskast, ej heller tilløb. Medmindre man bruger 2 skridt, ikke 1, 2 og heller ej 3. Så hold der i til 2 skridt, og bryder man reglerne, så medfører det naturligvis, at man bliver diskvalificeret. Pointtavlen er, som det plejer at være i disse årlige begivenheder, repræsenteret ved netop det land, som vi befinder os i. I år er det så, som I kan se, Danmark. Og vi har fået tegnet op, således at rammer man de største røde firkanter, så får man 5 point. De mindste røde firkanter får man 10 point. Og vi har vurderet, at centrum på pointtavlen i år er 20 point. Og de dertilhørende hvide streger får man 15. Det er selvfølgelig med stor ære, at jeg har fået lov til at være formand i år igen. Og at jeg ligesom har fået målestokken med, den internationale målestok, hvor vi måler afstanden til pointtavlen, som i år ifølge de kontinentale regler er 4 målestok. Min far, han døde jo som 135-årig. Alt for ung. Og efterlod mig med det her statussymbol af en målestok. Og der tænkte jeg ved mig selv, nu går du i træningslejr, og så bliver du bare den bedste til at kaste med den her bacon. Altså. Siden da, der har jeg bare trænet og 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 trænet. Og det er også fordi, at når man så endelig kommer i den der situation, hvor man skal ud og kaste med det her bacon, så har man jo ikke lyst til at være en af dem. For der er mange af dem, der bruger lidt vækstfremhændende stoffer og sådan noget, og snyder sig til sejre og jeg ved ikke hvad. Altså når jeg går ind på den bane, så er jeg fokuseret på, at det der bacon, det skal bare have den rigtige svirp. Det skal have den rigtige hastighed og præcision frem for alt. Og så må mit spil bare være bedre end de andres. Og det er altid det, jeg har fokuseret på. For jeg elsker sgu bacon også. Jeg elsker bacon, og jeg elsker point. Og kombinationen af de to der, det er bare genialt. Deltagerne får nu 5 minutter til at varme op, for at undgå eventuelle skader. Hvorefter præcis kl. 15 konkurrencen sættes i gang ved første kast ved formanden. Så sættes legene i gang. Og hop, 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 hop. Hey! Så sættes første semifinale i gang mellem Henning Per og François Moustache. Henning Per.
Ja, jeg er den bedste. Hej, jeg er Henning Per. Jeg er her for at vinde. For jeg ved, at jeg er den bedste. Og jeg kan og har det, der skal til, for at baconkastning kan få en ekstra dimension. Men med at være den bedste, hører der også en masse irriterende ting. Man er jo altid... Ja, man er jo altid dårlig i sine egne øjne. Man vil bare præstere ultimativt hver gang. Og der har jeg fundet ud af, at det, der hjælper noget for mig, det er dybdekoncentration. Hvor satan, jeg er god med. Hvor er det henne? Nej, Hey! Ingen overkast. Vel? Det er den hjælpede. Disket. Det går ikke. Må jeg få et sidste kast? Woo! Woo! Sådan, sgu! Ja, de fleste vil jo nok betragte mig som en levemand. En filantrop, så at sige. Og jeg forbinder jo egentlig Dansk Bacon Unions Kastelavs årlige event her med baconkast som et led i en sund, sporty fritid. Jeg har holdt meget af det i flere år nu. Ja, Agnes vil nok have let, hvis hun havde set mig stå og kaste bacon mod Dannebrog i dag. Men jeg ser sgu frem til det. Det gør jeg sgu. Hvordan kom jeg i gang med det? Jeg kom i gang med... Det var egentlig rent og skær tilfælde. Jeg havde en kammerat, der kendte en kammerat, og det ene tog det andet. Og ja, jeg har altid været glad for svin, grisekød og kød i al almindelighed. Så er det tid til anden semifinale mellem mig og en anden. Det er mig, der er formanden. Jeg hedder Ace. Jeg er egentlig fra Island. Jeg er i Danmark til mit første baconkast tournament. Og jeg er sikker på, at de der danske røvhuller kommer til at tørre dem. Jeg giver den gas.
sgu da ikke fedt blade, når det kaster. Hvor man siger, den er god. Det gjorde jo ikke noget. Det gjorde jo ikke noget. Han kaster forbi. Ja, ja. Det er sgu da ham, der er dårlig. Ja, ja. Du er faktisk Det er sgu da ham, der ikke kan finde ud af det. Du kan ikke finde ud af det. Sådan. Så, tillykke, formanden. Tak. Strålende sejr. Tak. Strålende sejr. Nej, du kaster forbi. Nej. Jo, hold nu af. Så er vi oppe på 45. Nej, 45. Jeg har 60. Nej, Jeg har 60. Så jeg vandt. Lykke.